dig mig og Diablo. Velkommen til programmet. Mit navn det er Kasper Skov, og jeg har fået besøg af en dansk komiker, en af de meget gavede af slagsen. Han hedder Uffe Holm, og velkommen til. Tak for det, Kasper. Vi skal snakke om dit show. Ja, det skal vi også snakke om, ja. Hedder Champ, men allerførst, Uffe, så vil jeg bare gerne høre, altså, hvordan går det med dig? Jo, jeg synes, det går rigtig godt. Mm? Jeg har faktisk prøveshow i aften i Odense, så der tager jeg ned og prøver det sidste prøveshow af. Ja. Og så har jeg jo premiere den 3. marts i København, ikke? Mm. Så det er ved at være lige op over, og de sidste to prøveshows, de er gået godt. Er der lidt nerver på nu, så kan man mærke det? Nej, jeg synes ikke, der er nerver nu. Det kommer nok om morgenen der den 3., ikke? Når man skal ind i Bremen, hvor man gerne vil have det helt lortet, det fungerer. Ja. Og du, altså nu kommer du så fra at være med i Vild med Dans, og du har lavet noget cirkus også. Ja, ja. Hvordan er det at komme tilbage til altså, dit jamen, bag? Jamen, jeg har jo lavet stand-up hele tiden, fordi at for eksempel bare her i november og december, der var rigtig, rigtig mange juleforsjobs. Mm. Og mens jeg lavede cirkus, var jeg også ude og optræde lidt. Men, det var en hård omgang, det der cirkus, skal jeg lige så sige. Så det er dejligt at være tilbage. Hårdt? Hvordan? Jamen, fordi du laver jo cirkus hver dag i et halvt år. Lavede 184 forestillinger. Ja. Og når du er færdig, så river du hele det der telt ned, og så kører du videre til en anden by og sætter det op, og så siger du fuldstændig det samme igen, og så kommer de samme åndssvage tre elefanter ind, ikke? Hvordan finder man motivationen til det? Altså, jeg tænker, at stå op og så vide, det samme, jeg skal lave igen. Ja, for jamen altså, 132. gang. Det er jo lige for, at du kan svare mig på det også, ikke? Fordi ja, det er jo meget... Jamen, det er jo noget at gøre med, at når der sidder et telt fyldt med børn og mennesker, som har betalt for det her, så skal man bare være professionel, og så skal man bare give den ind over nakken, ikke? Mm. Nu var jeg så heldig, at jeg lavede det sammen med Sille Lindqvist. Så det var meget, meget hyggeligt. Altså, havde jeg lavet det alene, så havde jeg nok skudt hovedet mig selv for lang tid siden. Ja, så har du ikke klaret det. Nej, det havde jeg altså ikke. Uffe, dit show, det hedder Champ, og jeg fornemmer ligesom, at du er en af dem, der har bragt det her udtryk til Danmark, ordet Champ. Altså, hvad ja. Er historien? Altså, det er meget sjovt, fordi der er jo sådan en jubi-fyr i København, der hedder Mads Ulrik, som har boet i USA, og nu kommer tilbage som finansmand, og han siger jo, det er ham, der er kommet med ordet Champ, men han er så gammel, det er ikke nogen, der kan huske. Men jeg vil så sige, at jeg har helt klart været med til at få ordet lidt frem. Mm. Hvad var spørgsmålet? Undskyld. Ja, bare, altså, hvordan det var startet, fordi du er ja. Efterhånden blevet kendt for det her udtryk, og nu kalder du også dit show det. Ja, det kunne jeg lige så godt gøre. Men det startede simpelthen med, at jeg vandt en golfturnering for mange, mange år siden i Marokko. Og så begyndte jeg at gå og kalde mig champ og campione og alle mulige ting. Og så begyndte de også at gøre det i stand-up-miljøet, og begyndte at præsentere mig, tage godt imod, her kommer champen, Uffe Holm. Og så tænkte jeg, ved du hvad? Der skal ikke gå alt for meget champ i den, så bliver man træt af det. Men jeg tænkte, hvor det er ikke det værste kælenavn at have. Nej. Så det kunne være meget værre, ikke? Så derfor så synes jeg, det er meget hyggeligt. Og det er sjovt, fordi at der er rigtig mange, der bruger det. Og jeg bruger det også selv, når jeg møder nogen, hvad så champ og sådan nogle ting, ikke? Så jeg synes egentlig, det er meget hyggeligt. Men er det ikke lidt problematisk at gå og kalde sig selv for champ, altså mesteren i et land som Danmark, som er præget af jantelov også? Ja, det må man jo ikke. Men det skal man ikke tage sig af. Det skal man bare gøre. Man skal gøre lige præcis, hvad man har lyst til, så længe man opfører sig ordentligt over for sine venner, familie og mennesker i det hele taget. Men altså, jeg synes jo, vi er nået så langt efterhånden, at det må man gerne kalde sig selv. Mm. Uffe, du er aktuel med det her show, som hedder Champ, og du fortalte tidligere, at du allerede har afholdt nogle testshows, og du skal også senere i dag i Odense. Det er fuldstændig rigtigt. Hvordan er det gået med de her testshows? Men det er gået rigtig fint. Ja. Tak, fordi du spørger. Ja. Ja, det bekymrer mig om dig. Ja, men det er dejligt, og det er faktisk gået rigtig, rigtig fint. Showet skal være cirka 75 minutter, og jeg har lavet 81 minutter den ene gang, og så lavede jeg 84 minutter den anden gang, og det var småting, der ikke rigtig lige fungerede. Så det har jeg siddet og skrevet lidt på, og så har jeg vendt lidt rundt på det ene og det andet, starten og sådan noget. Så det skal jeg prøve i aften, så det bliver rigtig, rigtig spændende. Så det er altså et spørgsmål om, at du har skrevet på det her show i lang tid, og så har en idé om, hvordan det skal være, og så går du så ind for en publikum, et rigtigt publikum, og får ligesom pustet nogle kanter af. Og ja, fuldstændig. Find ud af, hvad der fungerer, og hvad der ikke fungerer. Ikke? Ja. Kan du nævne nogle konkrete ting, som du måske har valgt at tilføje showet, eller hive ud igen, fordi det fungerede bare slet ikke? Jamen, jeg havde en joke om, at jeg på et tidspunkt panikkede, fordi at jeg var 30 år eller sådan noget, gift. Og så købte jeg en Porsche, fordi at, det tænker jeg bare, det skal jeg sgu da have. Og så går joken hen i, jeg så ender med hans stationcar i dag, ikke? Ja. Og det fungerede bare ikke på en anden måde. Nej. Det var ikke, det blev for voldsomt. Det var noget med,
Det var noget med, hvordan man kom. Det er lang tid siden, jeg lavede det. Jeg kan sgu ikke helt huske det. Det var noget med, hvordan man... Hvor meget respekt der var søndag morgen, når man kom ned og vaskede sin Porsche på Q8-tanken. Ja. Og i forhold til, når man så kommer i en røvkedelig stationcar. Ja, Balingo eller noget. Ja, sådan noget der, ikke? Det er nogle helt andre kommentarer, man får med på vejen. Men det kunne jeg ikke rigtig få til at fungere. Mm. Så det tog jeg ud. Og så har jeg til gengæld lavet noget om kongehuset, som er blevet sindssygt godt. Så det har bare fået mere og mere og mere, ikke? Mm. Så altså, den joke har måske så udviklet sig sidenhen? Ja, det må man sige. Ja. Så det er sgu ikke så dumt. Med mig i studiet har jeg fortsat Uffe Holm, som er aktuel med et nyt stand-up show, som hedder Champ. Og du er i gang med at teste med nogle testshows. Ja, det er. Fordi at jeg kommer så til... til Svendborg her den 14. april. 14. april. Ja, dagen efter, at jeg bliver 40. Ja, fordi min næste spørgsmål er nemlig, hvad kan man forvente sig af det her show, udover at du måske... Jamen altså, jeg vil sige, lige det show dagen efter, at jeg bliver 40, der kan du slet ikke forvente noget som helst, fordi der er jeg simpelthen... Nej. Jamen, hvad man kan forvente sig af det her show, du kan som så vanligt forvente, at man griner rigtig, rigtig meget. Så langt, så godt. Ja. Og det er faktisk vigtigt, at jeg siger det, fordi der er jo rigtig mange stand-up shows efterhånden, som mere handler om et eller andet budskab, kan man sige. Mm. Så det måske ikke er så sindssygt sjovt alligevel. Det er sådan gået, det er sådan en dille, folk har fået. De nærmest skulle være politikere, nogle af dem altså. Ja. Så mit, det er sådan meget... det er lidt dybt. Det handler lidt om, hvordan jeg mødte min kone for 19 år siden. Og hvordan man så lige pludselig vågner op med to børn og en stationcar og et hus med stråtag, og tænker, hvad satan skete der lige her? Det gik stærkt. Mm. Så det handler lidt om det i hvert fald. Og så handler det om en masse andre små forskellige ting. Det handler blandt andet om, at jeg synes, at vi mennesker, vi bliver dummere og dummere, fordi at alt er simpelthen gået hen og blevet maskiner. Så vi snakker ikke nok sammen. Det er enormt vigtigt, at vi mennesker, vi snakker sammen. Nu er det bare sådan noget mode by pay, og når du skal i lufthavn, så er det boarding pass, du selv skal scanne. Du kan snart ikke finde ud af, hvordan fanden du skulle gøre det. Altså, det der med at gå hen i skranken til en, som så kan sige, hej, hvad kan jeg gøre for dig? Det forsvinder. Og det er sådan nogle forskellige ting. Er det vigtigt, synes du? Ja, det er sindssygt vigtigt. Det er sindssygt vigtigt, at vi mennesker, vi snakker sammen. Vi bliver dummere og dummere og dummere. Ja. Og alle de der maskiner der, det er simpelthen så upersonligt, altså. På et eller andet tidspunkt kan man jo bare sidde hjemme i sin sofa og så forklare alting. Fuldstændig. Jamen, jeg kan fortælle dig, at det der med, at min søn, han lærer stave og snakke sprog, det er fuldstændig lige meget, fordi han er 7 år. Og når han er 20 år, så kan du snakke ind i din telefon, og så bliver det oversat til kinesisk, altså når den er frem der. Altså, det er fuldstændig sindssygt så hurtigt. Det udvikler sig nu, ikke? Mm. Men meget rart lige at lære stave alligevel, selvfølgelig. Det er nyttigt nok. Ja, det synes jeg. Okay, så altså det er den her den 14. april i Svendborg Teater, du kigger forbi. Dagen yes, efter din fødselsdag. Du er måske en lille smule medtaget. Og nej, det er jeg ikke. Det lover du det? Jamen, det gider jeg ikke, fordi jeg gider ikke holde en stor fødselsdag der, når jeg skal arbejde dagen efter. Men du bliver 40. Jeg bliver... Hvad er 40, mand? Det er hvad sker en der? Stor dag. Hvor gammel er du? Jeg er 24. Ja, det er det, ikke? Ja, det er lang tid til, mand. Gudskelov. Jamen, jeg har ikke noget problem med at blive 40. Jeg synes, jeg har nået en masse ting allerede nu og sådan noget, men... det er jo mit 7. one-man-show, skal du tænke på, ikke? Mm. Der har været gang i noget tid, ikke? Ja. 23 år. Jeg føler mig egentlig ikke som en på 40. Nej, men når du nu runder den her skarpe milepæl, som er 40 år, ja, det vil. Når du så kigger tilbage, har du opnået de ting, du gerne vil? Du har lavet meget forskellige ting. Ja, jamen, jeg har oplevet alt for meget, og opnået alt for meget allerede, synes jeg. Ja. Men altså, man stopper ikke med at være nysgerrig, kan man sige, ikke? Nej. Men jeg går planlægger lidt, at jeg skal lave et foredrag til næste år. Okay. Som handler lidt om, hvordan man er glad. Mm. Og hvordan man bliver glad for sit arbejde. Der er eddermere mange mennesker, der har et job, hvor de ikke er glade for deres arbejde. Ja. Så jeg vil gerne lave et foredrag om, hvor vigtigt det er, at man smiler, hvor vigtigt det er, at man er service-minded, igen snakker sammen. Mm. Hvordan man snakker sammen som mennesker. Der er sindssygt mange mennesker, der kan finde ud af at snakke sammen. Det er ikke så svært, man skal for det første bruge sine ører, og jeg lader være med panik og kigge hinanden i øjnene og sådan noget. Det er en helt anden snak, men nu spurgte du. Ja. Ikke? Ja. En god samtale for dig så. Ja. Hvad vil det sige? Jamen, en god samtale, det er, hvor at du lytter til, hvad den anden siger. For eksempel min mor, hun er skideglad med, hvad jeg siger, for hun vil bare fortælle, at hun mødte Tove nede i centret. Ja. Så alt, hvad jeg snakker om, det kan hun få drejet ind på, at hun mødte Tove nede i centret, som fortalte et eller andet. Så det er en dårlig samtale. Så det er sådan nogle gange, man kan nærmest se på hende, at hun er helt ivrig. Står hun er skide glad. Hun lytter ikke. Hun lytter simpelthen ikke, hvad jeg siger til hende. Nej. Så det er simpelthen, hvor man
En god samtale der, hvor du simpelthen lytter og lader den anden snakke færdig, og spørger ind til, hvad fanden det er, han snakker om. Mm. Og så kan man ligesom, du ved, responde på det, og så kan man sige noget, du ved, videre den vej, kan man sige, ikke? Og det er der bare mange mennesker, der kan finde ud af. Især unge mennesker, fordi det er bare, du ved, de sms'er bare hele tiden, ikke? Jamen, det foredrag vil vi se frem til. Vi håber, du kommer til Sydfyn med det. I hvert fald så kan du opleves den 14. april på Svendborg Teater med showet Champ. Uffe Holm, mange tak, fordi du kom. Det er mig, der takker. Det var bare hyggeligt.